Sige far, så har nogle gode ærter til det. Griner han mig, ja. Godt. Er du stor dreng? Er du stor dreng i det fint? Nej, du er dygtig. Farfar. Farfar. Du er dygtig, ja. Du er dygtig. Farfar. Ja, farfar. Han spiser også. Hvad siger du til det her? Sidste er der. Sidste. Farfar. Sidste. Farfar er det sidste. Nej. Misser er det sidste er der. Åh, nu finder du i tæt i. Får du en lille ærte? Ej, det er synd. I kan bare få en ærte, hva'? Bare for at få en ærte. Se, jeg misser. Lad så far for at spise med fortændene. Nu skal du ikke med, at vi gerne er sød. Skadella. Den er vand. Sådan. Så er du færdig der. Det var godt. Du er en stor, stor dreng. Ja, det var godt. Hov, oh, og du får en gældhals der. Nu fik du det gældhals. Ja.